Det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg gerne så, at jeg fik den her serie ud lidt oftere, end jeg gør nu. Egentlig skulle den her video også allerede været ud om søndagen, i stedet for at få den om mandagen. Det beklager jeg. Vi går dog meget snart ind i en periode, hvor jeg faktisk føler, at jeg kommer til at bare kunne nærmest bare køre Kongerne af Premier League sådan flere gange om ugen. Vi snakker måske en 3-4 gange endda. Så bare roligt, det skal nok ændre sig meget, meget snart. Men nok om det. Vi fortsætter altså, hvor vi slap sidst. I sidste episode vandt vi Community Shield over City i en meget intens finale, og så smadrede vi altså også Huddersfield i vores åbningskamp i Premier League. Og om meget få dage, så står det altså på Arsenal. Det er dem, vi skal møde i anden runde. Men inden vi kommer til det, så for jer, der kan huske sidste episode, der spurgte jeg altså jer, hvem skal jeg købe på højre bakken? Fordi, som I ved, så har vi solgt Willian, og vores eneste, sagde jeg højre bakken lige før, jeg mente højre wing. Det eneste, vi har på højre wing, det er altså Pedro. Så det er meget, det giver lidt sig selv. Vi skal nok ud og have en hvad kan man sige, en fast højre kant, og så kan Pedro ligesom være vores udskifter. Og i den anledning har jeg altså tilføjet en masse kantspillere, eller spillere, der kan spille kant, i hvert fald specifikt højre kant også, har jeg tilføjet til min ønskeliste her. Jeg har kigget på alle de kommentarer, jeg fik fra jer i sidste episode, og der var rigtig mange kommentarer, rigtig mange gode forslag også. Så jeg vil bare gerne lige sige til jer først og fremmest, tusind tak for alle jeres forslag. Jeg mener, jeg har læst hver enkelt kommentar, I har skrevet. Jeg ved derfor også, at det ikke er alle spillere, der er blevet foreslået i sidste episode, som jeg har taget med på den her ønskeseddel her. Så hvis jeres spiller ikke er på listen her, så beklager jeg selvfølgelig. Men igen, tusind tak for jeres forslag i hvert fald. Og det er så her, jeg lige er nødt til at nævne for jer, der så min draft-video her den anden dag. Der lagde nok mærke til, at jeg kom til at kalde Kingsley Coman for Kevin Coman. Ja. Ikke det rigtigt, det kommer jeg også til at gøre i den her video. Så bare lige, nu siger jeg det bare lige på forhånd. Ja, jeg ved godt, det tjener navn forkert. Jeg har ingen idé, hvorfor jeg har bildt mig selv, han hedder Kevin. Jeg ved godt, han hedder Kingsley. Så ja, bare så I godt ved, at jeg selv er klar over, at jeg er fucking dum. Som I kan se, så har vi først og fremmest Kevin Coman, Bayern München, og så har vi Jadon Sancho, en spiller, der blev skrevet om rigtig, rigtig meget. Han ser altså også vanvittigt ud. Højre kant der, 5 stjerner svag fod og 4 stjerner svagt ben, og han kan blive vanvittigt god, hvis man bare træner ham en lille bitte smule. Så har vi altså også tilføjet Messi. Ja, Messi. Jeg ved godt, at nogle af jer måske sidder og tænker, ah, Kraus, come on. Men altså, hey, hvorfor ikke? Så har vi også tilføjet Ousmane Dembélé, Nicolas Pepe, Thauvin, Vinicius Jr. og Gareth Bale. Alle sammen er nogen, hvor jeg tænker, det kunne vi godt prøve at købe lige på den her Vinicius Jr. Det er en spiller, jeg bare gerne vil prøve, om jeg kan lege. Så ja, det jeg egentlig kommer til nu, det er, at jeg sender bare en transfertilbud afsted på alle spillere her. Og så vender jeg egentlig bare til jer sådan løbende, når der kommer flere nyheder. Okay, let's go. Vi starter ud her. Først og fremmest har vi fået lidt dårlige nyheder med Pepe her. Vores bud var desværre for lavt. Vores endelige bud var for lavt, så de var ikke villige til at forhandle videre. Og skal vi helt ærligt, det er også okay. Det bud, jeg sendte afsted, var meget, meget lavt i forhold til Pepe. Også når man tænker på, at Arsenal lige har signet med virkeligheden for 80 mil. Så var mit bud nok ikke så godt. Jeg tror, det var 35, jeg gav, og jeg ville ikke gå over 45. Så ja, det går nok. Ellers så har vi Higuain, han er kommet tilbage fra skade. Ja tak. Kommer slet ikke til at bruge ham. Endnu flere nyheder. Vi har også budt på Thauvin her, og der står simpelthen, at de er ikke villige til at lade ham gå for mindre end 57,2 millioner pund. Hold da op. Jeg tror, det jeg sagde, jeg højst ville give for ham, det var 50 mil. Hvilket i forvejen, jeg synes, var ret højt. Så at de vil hele op have 57,2 mil, det synes jeg, det vil jeg sgu heller ikke gå med til. Så det er fair nok. Lille ændring i programmet, det gør ikke noget som helst. Og så har vi altså endelig fået udlejet Jack Wakely. I sidste episode var der sådan tre klubber, der bød på ham og sagde nej. Endelig fjerde gang af lykkens gang, må man sige. Han er altså blevet lejet ud. Okay, nu går det lidt mere vores vej med de her transfers her til gengæld. Vi har fået to mails om, at vi er nået til enigheder med to forskellige spillere. Okay, først og fremmest Gareth Bale. 55,9 millioner og Kevin Coman her for 42,9 millioner. Wow. Okay. Nu er der lidt spillere. Jeg kunne godt gå ind og forhandle kontrakt med dem med det samme, men jeg vil selvfølgelig lige vente og se, hvad der sker med de andre spillere. Så vi lader den lige ligge. Vi ser, hvor lang tid vi kan trække dem. Også lige en hurtig update på henholdsvis Jadon Sancho og Vinicius Jr. Grunden til, at jeg ikke har budt på Jadon Sancho nu, det er, fordi jeg ved sgu ikke rigtig, hvad jeg skal give for ham. For at være helt ærlig, jeg har sendt en talentspejder sted til at kigge på ham, men der går altså lige nogle dage endnu. Så ja, der må vi se, hvad der overhovedet, om der overhovedet kan nå at ske noget. Vi må vente og se, og Vinicius Jr. han er altså ham kan man ikke lege, fordi ja, Real Madrid har lige hentet ham, og de er ikke interesseret i at lege ham ud. Desværre. Nu er det så blevet tid til, at vi skal møde Arsenal, og som I ved, så plejer jeg altid lige, at jeg skal møde holdet lige sådan at lave sådan en introduktion, hvor jeg siger, så nu skal vi spille mod det her hold, og lad os gå ind og sætte holdopstillingen. En eller anden fucking mærkelig årsag. Seriøst, jeg ved ikke, hvad jeg laver i den her video her, men der har jeg altså ikke lavet sådan en intro til Arsenal. Det er derfor, at jeg bare lige pludselig springer midt ind i holdopstillingen midt i det hele. Jeg synes, det vil måske se lidt mærkeligt ud, derfor jeg laver lige hurtigt den her sådan lydintro, hvor jeg lige siger det, så ja, lad os bare have videre. Holdopstillingen, den ser sådan her ud. Kepa, Florenzi, Rüdiger,
David Luiz og Alexandro ned i forsvaret. Den eneste forskel, der er der på vores normale holdopstilling, det er, at vi har Rüdiger inde i stedet for Azpilicueta. Det er egentlig fordi, jeg føler, at Azpilicueta, han er sgu lidt shaky sådan at have en på CB. Så derfor vil jeg gerne prøve at se, hvordan det kommer til at foregå, når vi har Rüdiger inde. Specielt når vi skal møde et lidt bedre hold som Arsenal også. Så har vi Kante, Jorginho, Kostic på midtbanen, Pedro, Werner, Hazard i angrebet. Der er ikke noget at komme efter der. Lad os bare komme i gang med kampen. Det er dumt, jeg prøver at lægge den til Kante der. Det skal jeg sgu lade være med. Og så en forafslutning af sted, men det bliver trods alt heller ikke farligere. Og så ser vi Hazard. Øj, han er stukket. Han har masser af plads herude, Hazard. Lad os egentlig bare prøve. Afslutningen, det er ikke dumt. Øj, det er lige ved, at nedfaldsbolden kommer til Werner der. Og i stedet for et hjørnespark, vi kan måske prøve, om vi kan finde Werner igen. Ja, den kommer sgu ikke helt derind. Den kommer næsten ind til Alexandro. Jorginho er det i stedet for her. Afslutningen på mål. Bliver rettet af endnu en gang. Prøver endnu en gang med hjørnespark givet den her gang. Finder vi... What? Der finder vi Florenzi, der prøver på saksparket. Det var overhovedet ikke det, der var meningen der, men... Altså, fair play for det forsøg. Kante med bolden her. Ja, der er sgu ikke... Jeg ved ikke lige, hvad vi skal finde. Måske i stedet for har vi en Jorginho der lignede det. Det var forafslutningen af sted. Leno endnu en gang tvinges til en redning. Øj, det er en meget farlig bold til. Og Aubameyang prøver første gangs afslutningen, men heldigvis så har Kepa fat i den, og der bliver altså fløjtet til halvleg her. Okay, 0-0 står den altså efter 45 minutter spillet, og der har sgu været chancer i begge ender, må jeg indrømme. Og det kan vi også se på statsen, det er sådan i skuddene, at det er forholdsvis lige, at de så er mere boldbesiddelse. Ja, sådan føler jeg egentlig, det er hver gang, så det gør mig ikke det helt store. Om vi skal lave nogle udskiftninger, det er så ærgerligt at gøre, fordi Kante han kommer i så mange positioner, hvor han er... Altså, hvor han kan afslutte, men det er Kante, og han kan bare ikke rigtig afslutte. Så det er lidt synd, at det er ham, der får dem. Jeg ved ikke, hvad vi ellers ville skulle finde på, om vi måske skulle prøve at få en Barkley i stedet for Kovacic. Lidt mere kreativitet der måske. Jeg tror, det er det, vi vil nøjes med. Nå, hvor har de plads her? Arsenal? Ej, de får den med der, det er bare løgn. Og bare med Jan med afslutningen. Puh, så er lige på Kepa. Ja, det er godt spillet. Ja, vi tager sgu da bare hele turen. Det er, ja, selvfølgelig er det Jorginho. Det er... det er lige, hvad han sparker ind ud fra Jorginho alligevel. Holy shit, mand. Jeg tænker, fordi han kan jo ikke løbe fra dem alligevel, så hurtigt han skulle heller ikke. Så prøver han bare at sparke i stedet for at gå lige forbi stolpen. Ja, lige præcis. Lige præcis. Og vi ser Pedro. Oj, det er så tæt på, vi har den dog igen. Pedro stadig med bolden, dribler ind i banen. Pedro, det skal bare være 1-0 der, Pedro. Det er bare løgn, at han brænder på den der. Var det utroligt. 65 minutter spillet, og det er tid til udskiftninger fra vores side. Jeg føler, Werner han har godt nok ikke været på toppen i dag, for at være helt ærlig. Så måske vi prøver noget nyt. Måske vi bare skulle prøve at sætte en Higuain ind. Altså, det kan være hans chance for at redeem ham selv her. Og ellers så måske en Loftus-Cheek ind i stedet for Jorginho, fordi han er også ved at blive rimelig træt. Ja, Higuain. Første boldberøring her. Afslutningen, Higuain! Nej, det er løgn, det der Higuain. Det gjorde han bare ikke. What? The fuck, dude? Higuain, jeg har bare svinet den mand til. Jeg har lidt lige inden kampen siddet og sagt, at vi nok aldrig kommer til at bruge ham igen. Sætter ham ind. Det første Higuain gør, gå ind og sparker os foran 1-0. Okay, Higuain, I'm sorry. Jeg sparker lige her. Oh, vi ser, ja, vi ser Higuain. Og så laver han sådan noget der bagefter Higuain, altså... What the fuck? Får lige en spark lige efter. Kan han redeem sig selv? Higuain, den ligger faktisk lige til ham. Bliver dog rettet af endnu en gang. Får lige en sparket igen. Kommer en Higuain. Prøv at finde ham igen. Den her gang kommer han først på den, Higuain. Og ja, han kunne fandme godt redeem ham selv. Og det er det, jeg mener. Igen, Higuain, så går han ind og scorer 2 mål nu for sig. Fuldstændig afgjort kampen på egen hånd. Men så I den chance, han havde lige før, at jeg spiller ham fri, hvor han slet ikke formår at tæmme bolden. Det er utroligt. Ah, den ligger så godt, den der. Ej, hvor er det dumt mål, vi giver væk for helvede. Vi lige kom foran 2-0. Kampen burde være lukket, der burde ikke være mere at komme efter. Og så giver vi sådan et dumt mål væk lige bagefter. Come on. Ja, jeg ved godt, det er en lidt pushy måde at gøre det på, men vi spiller den altså bare rundt ned i forsvaret. Vi skal ikke tage nogen nødvendige chancer her. Ja, de ligger ikke engang rigtig noget pres på os, så vi kan jo sådan set bare sådan frit få lov til at drible rundt. Okay, det der, det var dumt. Det der, det var simpelthen dumt. Please, der må vi fløjte af. Tak. Så sidder jeg og siger, at jeg spiller den sikkert, og sekundet efter smider jeg den væk på en unødvendig aflevering. Oh well, vi vinder kampen. 2-1. Puha, det holdt hårdt, men vi fik det altså. Vi fik hævet sejren hjem i sidste ende. Og jeg må indrømme,
Det var også fortjent nok. Endnu flere nyheder. Vi har først og fremmest fået en afsluttende rapport på Jadon Sancho her. Vi kan se ham her. Hold da op. Wow. Okay, 80 rated er der kun 18 år. Frikøbsklausul er der ikke nogen af, men han har en værdi på ca. 20,5 mil. Den er så nok rimelig... Altså, de vil nok gerne have meget mere for ham, men... skal vi helt ærligt, så tænker jeg da egentlig bare, at vi kan fyre et bud afsted. Og så bliver det sådan noget til enighed med Barcelona om Ousmane Dembélé, 53,1 millioner. Så nu har vi altså en hel del spillere at vælge imellem. Forhåbentlig er de aller sidste nyheder ved at komme på plads, men inden vi kommer til det, så skal vi have endnu en kamp her mod Newcastle United. Vi skal spille ude mod dem. Indtil videre blev 2 sejre ud af 2 mulige til os. Fornuftig start. Lad os se, om vi kan keep it up. Og den her gang kommer holdopstillingen til at se således ud. Jeg skal være helt ærlig indrømme, jeg var stor fan af at have Rüdiger inde på midten i forsvarsdag i stedet for at spille Quetta, så vi prøver så lige at fortsætte med det og se, hvordan det sådan, hvad kan man sige, fortsat forløber sig. Og ja, Higuain, man kan sige, han beviste sgu noget for mig i sidste kamp, så derfor er det også rimelig oplagt, at vi giver ham chancen fra start den her kamp. Så ja, lad os bare komme direkte i gang. Okay, de starter godt ude i Newcastle her, hold da op. Kommer måske allerede til en chance tidligt i kampen her. What? Hvor var vores forsvar henne der? Hvem var den spiller, der ikke havde hoppet op? Jeg kunne slet ikke få ham til at hoppe op efter dem. Tæt på en chokstart til os der. Ah, fuck. Hvor er vores forsvar henne her? Hvordan var der 3 mod 2 i angrebet? Hvad sker der lige nu? Ja, ja, det er så godt spillet, det der Jorginho-indlægget. Den ligger lige i fødderne på et Hazard. What a fucking goal, man. Og det er slet ikke fortjent, fordi hold kæft, hvor har vi været ringe her til start. Men det er fuldstændig ligegyldigt. Det er altså godt, vi lige sætter os igennem her. Det der, det er vanvittigt godt lavet af Jorginho og indlægget. Det kan jo næsten ikke ligge bedre. Og Hazard, ja, Premier Leagues bedste spiller, han laver ikke fejl på sådan en der. Indlægget, det er rigtig farligt, det der David Luiz, for helvede, mand. Han giver mig nerver på, mand. Ja, lige præcis, bare mod Eden Hazard. Oh, han får den faktisk, det troede jeg ikke, jeg troede forsvarsspilleren havde styr på ham. Eden Hazard kommer ind i banen, skyde der. Eden Hazard for satan, tæt på, vi kommer på 2-0 her til pausen. Rammer altså desværre stolpen, og der bliver nok godt, bare før det til pause her, det gør der. Puh, ja. Det var, altså, jeg må sige, det er Newcastle, der sidder på alt. Ikke fordi, at de som sådan har så mange chancer over dem, jeg har vist jer, men de bare, det er bare dem, der angriber hele tiden, dem, der får alle indlæggene og så videre. Og alligevel er det faktisk os, ja, der er foran, og endda jeg var tæt på at komme på 200 lige der. Faktisk rigtig uheldigt, at den ikke går ind, men ellers vanvittigt godt lavet af Eden Hazard der. Jeg tænker, det er sådan en kamp her, hvor vi måske lige kan prøve at få testet lidt andre spillere her. Jeg synes ikke, at Higuain har været... Altså, han har ikke, fordi han har spillet dårligt, han har bare været lidt usynlig. Så hvis vi nu fik sådan en som Werner i stedet for Higuain, fordi det er sådan en kamp, hvor vi måske lige skal prøve at få Werner lidt i gang. For ja, han har ligesom ikke rigtig scoret for os endnu i Premier League. Og så er det altså også vigtigt for os, at vi lige sørger for at holde, hvad kan man sige, fitness op på vores spillere. Så hvis vi nu får en som Emerson ind i stedet for Alexandre. Det er godt spillet det her videre til Pedro. Masser af plads til afslutningen der, men... Han får altså ikke snydt Dubravka på den der. Kan vi skabe en chance lige efter Kovacic her? Finder Kante videre til Jorginho. Skal vi prøve den klassiske? Okay, den blev så grebet ud. Den har vi igen lige bagefter. Det er perfekt. Werner med bolden her holder på den. Det er stærkt spillet af Timo Werner. Finder Jorginho videre til Pedro. Endnu en gang Pedro. Skal han gøre det den her gang? Nej, igen. Dubravka med 3 redninger i streg. Lige lidt over et kvarter endnu tilbage af kampen. Og jeg tænker altså, det er her, vi lige skal få brugt vores sidste udskiftning. Jeg tænker bare få forstærket lidt inden foran. Sådan en som... Ja, Rüdiger vil være lidt træt, så lad os først spille Quetta ind til lige at hive de sidste minutter hjem. Ej, det er godt spillet det der, Jorginho. Ved bolden. Lægger den af til Pedro. Indlægget der finder Eden Hazard. Og Eden Hazard lukker og slukker. Dobbelt målskyld i den her kamp her. Gør det til 2-0 til os, lige til aller sidst i kampen. Og som sagt, der er hermed lukket og slukket. Det er holdt hårdt. Ikke fordi, som sagt, Newcastle har ligefrem haft noget at byde på, men bare det der med, at de hele tiden var farlige, lige så de kom ned omkring mit mål, og de var sådan lignet hold, der havde lyst til at skabe chancer. Det var altså meget farligt, og at vi kun var foran 1-0, det var jeg ikke mega tryg ved. At vi så selvfølgelig får afgjort kampen her, det er meget, meget vigtigt, men det kunne godt have blevet meget farligt, det her. Fordi vi har faktisk så mange chancer, som vi bare ikke rigtig får afsluttet. Men
fair nok. Endnu en gang, Werner får altså ikke scoret, og jeg er altså bange for, at det er noget, der går hen og bliver et problem, det her. Fordi i den her kamp her, var han fuldstændig usynlig, og det var Higuain sådan også lidt i første halvleg, for at være helt ærlig. Men man kan også sige, at Newcastle er et hold, der er ret god til at lukke ned for angriberne, men vi kan se på statistikken her. Newcastle havde 4 skud efter første halvleg, og ja, de havde bogstaveligt talt ikke med i anden halvleg, selvom de igen blev ved med sådan at banke lidt på døren. Men ja, det blev altså ikke til mere der. Det er os, der vinder fuldt fortjent og også relativt sikkert. Og bum, så er vi altså simpelthen nået til enighed. Jadon Sancho her også. 35 millioner pund for et køb af ham fra Borussia Dortmund. Okay, jamen vi tager det. Okay, lidt nyheder her. Først og fremmest, vi har et modtaget bud på David Luiz fra Bayern München. Og ja, det kan lige så godt være helt ærligt at sige, det kommer slet ikke til at ske. Købsforhandlinger af Messi brudt sammen. Vi bød på Messi, og de mener simpelthen, at vores indledende bud var for lavt, og de var ikke villige til at forhandle videre. Det er sådan set fair nok. Der er ikke så meget mere at komme efter der. Det her er så lidt skidt, og det er sådan set også min egen skyld. Jeg skulle have gået ind og trykket accepter på budet først, og så derefter ventet på, altså så skulle jeg have trukket den, indtil at spilleren kom og sagde til mig, hov, hvad, skal vi ikke snart forhandle kontrakt? Det har jeg glemt at gøre, og derfor har klubben simpelthen bare sagt, det gider vi ikke vente på længere. Så det beklager jeg. Jeg tror dog nok, hvis man lige ventede noget tid, så kunne man jo gå ind og byde på dem igen, og så ville man kunne få dem til samme pris, så det er sgu ikke det. På den anden side efterlader det med de her to spillere her, Jadon Sancho og, hvad hedder det, Ousmane Dembélé. Og det er lige før, jeg kunne overveje, om man skulle signe en af dem. Nu skynder jeg mig bare lige, mens jeg husker det, og rent faktisk gå ind og acceptere budet på dem, fordi ja, så får vi jo lige lidt længere tid til at hvad kan man sige, forhandle i. Så det er sådan set fint nok. Nu bliver spørgsmålet så, hvem af de her 4 spillere skal jeg signe? Skulle man prøve, om man kunne gå efter en Bale eller en Kevin Coman igen, eller skulle man bare gå med det sikre valg og tage måske endda både Jadon Sancho og Ousmane Dembélé, fordi så har vi jo pludselig masser af spillere at rokere rundt med, eller om det måske også vil blive for meget. Jeg tror faktisk bare, vi efterlader den der. Vi har en cupkamp mod Colchester om 2 dage, hvor vi skal møde dem i, ja, det må så være Carabao-koppen, eller hvad den hedder nu til dags. Så det skal nok blive spændende. Men så lad os sige, det bliver mit spørgsmål til jer til næste episode. Hvilken af de her 4 spillere skal vi signe? Coman, Bale, Dembélé, Sancho. Er der nogen, der har nogle idéer? Er der nogen, der måske siger, at Kraft, du skulle prøve at tage både Sancho og Dembélé? Eller man kunne også nøjes med at tage en af dem og så forstærke en anden plads? Altså egentlig bare, jeg er fuldstændig ligeglad med, hvad det er. Lad mig bare høre, hvad I har tanker generelt, og også hvis I har andre idéer. Og så vil jeg naturligvis læse jeres kommentarer igennem og tage en beslutning ud fra det. Men ja, for nu så er der altså ikke andet at sige en tusind tak, fordi at I så med alle sammen endnu en gang på Kongen af Premier League. Serien fortsætter selvfølgelig på min kanal. Jeg er fast besluttet på, at den her serie, den skal altså afsluttes for en gang skyld. Og så længe der er så mange af jer derude, der sidder og faktisk virkelig nyder og ser serien her, så har jeg jo fuld grund til rent faktisk at fortsætte med at lave det også. Så ja, mere der kan sige en tusind tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på videoen. Subscribe til YouTube mere. Og vi ses.